Nej. Hej. Okay, så det skal være helt deroppe. Jeg prøver at sætte det. Hej. Okay, sådan snakker vi. Okay? Okay. Halløj. Halløj. Prøv at sætte det. Hej. Hej. Vi laver en Ask Me video. Ask me video. Okay, Rasmus Nielsen spørger, hvad synes I om mig? Jeg kender dig ikke, men du ser okay lækker ud. Du er sød og flot og køn. Flot dreng. Ja, det er det, man siger. Hvad synes I om mig, skriver August. Gråe. August. Vi kan ikke sige det efternavn. Gråe. Grave. Et eller andet. Gråe. Hvad synes I om mig? Jeg kender dig heller ikke, men Du er sød og sjov. Så er meget køn. Du er rigtig sød, og du er rigtig sjov. Især når han boller. Det er rigtig sjov. Okay. Okay. Benjamin Bønder Helbo. Lugter I? Nej, vi lugter ikke. Vi dufter faktisk rigtig godt. Vi er nemlig lige taget vores vin på. Parfum. Så skriver Malte Munk. Hvad er det pinligt, det har gjort? Det er ligesom en video på YouTube, hvor jeg danser med en af mine veninder, og det er så pinligt, og vi kan ikke slette den. Jeg sætter dig et link Nej. derunder. Nej. Det hedder TT-pigerne. Nej. Jo. Okay. Næste det er Kaula Hosh. Nej, jeg glemte at sige, hvad det pinlige jeg gjorde. Er det pinligt, du gør? Det er nok. Det er faktisk ikke så meget for mig, det er pinligt, men det var pinligt for mig, at jeg gik sammen med dig. Jeg tabte nogle tomater i centret, og så gik bilen fra mig. Det var ret pinligt. Det var hyggeligt. Ja, så skriver Kaula Hosh. Kalle Hush. Hvad er den største løgn, I har sagt til jeres forældre? At vi har lavet lektier, men det havde vi ikke. Og så gik vi ind på værelset og lavede den. Og stadig sagde vi ikke at lave den. Det er så smart. Hvad? Christian. Hvad er det dummeste, I har gjort? Og lægge den der video ind på YouTube. Det var nok, at jeg troede, Bonbonland var et land. Og land. Vi gik rundt og stavede til Amundsport. Det er sådan lidt, ikke bare alligevel. Fatma Ferrer. Fatma Du Ferrer. ikke kender den nogen. Hun skriver Convert til Vans. Vans. Du kan godt lide Vans. Så skriver Christoffer Frenel. Hvad synes I om mig? Du er sådan flink nok. Du er okay. Du er meget flink, men også pisse til at bruge. Det er helt vildt. Så skriver Anders Larsen. Udseende eller personlighed? For det første, en rettelse. Udseende er med 2 e'er, sådan UDSEENDE. Udseende. Lidt klog af jer. Men personlighed. Det er det vigtigste, men man må også gerne være pig. Altså, jeg kan ikke lide en der har en god personlighed, men så mega grim, og han skal heller ikke være totalt lækker, men så med en dårlig personlighed. Altså sådan her begge ting. Ja. Det gør vi godt lide. Er der flere? Er der flere? Nej, den går i hard. Fuck. Okay. Ja. Kreatur. Hvad laver jeg? Øjne, ører, hane til mund. Det er klart en buse af. Det får jeg lidt musik, okay? Er du klar? Musik!
Vi synger en sang for jer nu, okay? Vi skal hedde LOC, mand. Den er ordentlig gangster. LOC. LOC. Han skal vi gøre lidt. Han er totalt roller. Yeah. Det er en fed sang. Okay, så nu er en god sang. Vi har mange sange.